Hej, jeg vil rigtig gerne vise mine små bøger. Hver enkelt lille bog er lavet ud af et af fire ark, og jeg har lavet en hel stavl her inden for de sidste par dage. Det er ligesom små projektmapper, og det gode ved den her størrelse, det er, at de kan være med i en lomme eller i en håndtaske, og jeg kan faktisk have dem alle sammen med på én gang. Jeg har en bunke om idéer, kreative ting, en bunke om min have og den lille hytte, jeg har derpå, alle mulige forskellige små bøger til ordsprog, do-it-yourself-projekter, tegninger. Så har jeg en hel bunke om mine forskellige blogs. Jeg har en bunke om mit hjem, de forskellige rum i mit hjem. Den, som jeg har tænkt mig at vise her, det er en omkring min have. Og der er min forhave, terrasse og baghave. Og i baghaven, det er nok der, hvor jeg har lavet mest. Der er skrevet en liste over ting, som jeg godt kunne tænke mig at lave. Og så har jeg lavet en lille tegning, så man kan se, hvor det er, at jeg gerne vil gøre tingene. Så har jeg limet den sammen for neden, som jeg viste i den første lille video. Så jeg har derved lavet en masse små lommer, og der har jeg lagt indkøbslister ned. Så når jeg skal ud og handle, alt efter hvilken butik jeg skal handle i, og hvad jeg har råd til, og hvad jeg kan slæbe, så kan jeg tage en indkøbsliste med, lad bogen ligge hjemme, strege tingene ud på listen efterhånden, som jeg har købt dem, og når jeg kommer tilbage, så kan jeg putte listen på plads og tilføje nye ting. Dejligt nemt. Jeg har fundet ud af, at jeg kan rigtig godt lide, når jeg laver en af de her små bøger, så jeg faktisk rigtig godt lide at lave rammer. Og rammerne behøver ikke at være noget særligt. De må gerne være både skæve og mærkelige. Det synes jeg egentlig bare giver mere karakter til siderne. Til gengæld så giver de små rammer, at der allerede er noget på siden. Så alt efter hvad jeg skal bruge bogen til selvfølgelig. Det er jo ikke alle bøger, hvor det er lige relevant at putte en ramme ind. Men hvis jeg for eksempel, som jeg tænker, jeg skal i den her lave små tegninger og små digte, ordsprog og så videre, så er rammerne et rigtig godt startsted, fordi så har jeg jo allerede noget på papiret. Fordelen ved de her små bøger, det er, at når nu jeg laver noget forkert i en bog, jamen så er det et af fire ark, jeg smider ud. Det behøver, altså det koster jo ikke en hel masse, og det er heller ikke et kæmpe projekt. Så jeg tænker, at jeg dekorerer den her bog med rammer på alle siderne, sætter farten lidt op. Og når jeg siger, at jeg sætter farten lidt op, så er det jo ikke fordi, jeg tegner hurtigere. Det er simpelthen fordi, jeg får videoen til at spille hurtigere. Afspille hurtigere. For det kan jo godt være meget hyggeligt at se andre tegne, men hvis man skal gøre det i real time, realtid, så kan det godt blive rigtig kedeligt og rigtig langsomt. Den her videos og oprindelige spilletid var på næsten 17 minutter. Og den endelige spilletid er på cirka 7,5 minut. Den her forside, det var faktisk den, som jeg viste, den her lille bog viste jeg i den første video. Der havde jeg ikke lagt farver på endnu. Og jeg kan godt se, de der små rammer, de gør faktisk noget.
Og der behøver ikke at være særlig meget på en side, og man bestemmer jo selv. For sjov skyld, så prøver jeg lige at folde den ud, så kan se, hvordan at den ser ud som et A4-ark. Og man kan jo gøre det, at man inddeler sit papir i felter, mens det ligger fladt som A4-ark, og så først folder det, når man har dekoreret det. Og den er jo dejligt nem at folde sammen igen. Så man kan faktisk arbejde i den på begge måder. Og man kan jo lave skjulte små meddelelser og ting, tegninger på bagsiden af papiret. Det vil sige, det kommer på indersiden af de små sider. Så er tempoet sat lidt op. Og jeg vil egentlig rigtig gerne fortælle, hvad det er for nogle tusser, jeg bruger. De fleste af de tusser, jeg bruger, de hedder Jeco. DJECO. Fordelen ved de tusser, det er, at de har en almindelig hård ende, som en almindelig tus, og så har de en blød ende, og den bløde ende, den er fantastisk. Så bruger jeg aquamarker fra Letraset. Og de er vandbaserede. De har også en bred spids og en tynd spids, men de er bare ikke lige så bløde. Og så bruger jeg tusser fra Faber-Castell Pitt Artist Pens. Tak fordi du kiggede med, og hvis du er rigtig sød, så abonnerer du på min kanal.